Hej. Hej. Det er, nu er Vicky og Johan på deres store tur gennem landet nået til Svanninge Bakker på Fyn. Ja. Og vi er virkelig glade, fordi at har smukt, men vi har også lige set en grønspætte. Og den sad helt stille, og den sad kaldt. Måske hører vi den lige pludselig. Og Vicky, du har faktisk fået et billede af den. Jeg har fået et billede af den. Ja, det er virkelig flot. Og det kan jeg måske lige prøve. Men fortæl du lidt om Svanninge Bakker. Svanninge Bakker er et utroligt smukt morænelandskab. Så der er virkelig kuperet, og der er flere forskellige naturtyper her. Der er isen er bare kommet ind, isen, og så har den bare sagt, og så er det blevet dejligt bakket. Ja, og så ja. Det vil sige, at det er faktisk her ved Svanninge Bakker, vi har det største sammenhængende skovområde på Fyn. Så der er altså masser af skov, så der er masser af overdrev, sådan noget her. Som, jeg prøver lige at prøve at se her, Vicky. Det er så smukt. Ej, men her er så pænt. Det er så altså, godt, er at Vicky har taget selfie-stand med. Ja, lige præcis, så man lige kan lave livet. Og i dag, i slutningen af marts her, så skulle man jo synes, der er måske lidt billede, og det er stadigvæk lidt vinteragtigt, men sådan er det faktisk ikke. For hvert skridt, vi har taget, har vi faktisk gået rundt og sagt, wow, der er også, og sådan noget. Der er virkelig gang i naturen, rigtigt? Det hele bruser. Ja. Og vi er de eneste eksemplarer af Homo sapiens i Svanninge Bakker i dag. Ja, altså man, nogle gange kan man jo registrere dyr på lyd, ja. Før man ser dem. Og man kan måske fornemme, at der er en Homo sapiens et eller andet sted. Der er i hvert fald en motor. Der leger med motor, meget langt væk. men det er ikke noget, vi har set noget til. Vi har haft Svanninge Bakker helt for selv. Og set, at der går køer her hele året, tror jeg, fordi der er i hvert fald køer her nu, eller også lige blevet sat ud. Og masser af kolor, så vi har set en møgbil. Ej, det var dejligt. Vicky har pillet rigtig meget i lort i dag, og men hun har brugt dog en pind. Men ja. Vi har set møgbiller, og så har vi også set, at vi har pils på nogle fasaner, og en sort krav. En sort krav, ja. Meget typisk. Sådan en har jeg aldrig set før, og vidste, det var en sort krav. Nej, lige præcis. Mange forveksler dem med råger, men det er sjældent. Der er et andet sjældent sort dyr her omkring, har du fortalt. Ja, der er nemlig. Vi er jo på Sydfyn, og der er ikke noget værre, når folk prøver at snakke med en accent, de ikke kan tale med, så det stopper jeg. Dialekt, undskyld. og accent, begge dele. Det er også lige meget. Vi er på Sydfyn, og der er særlige arter her. Sort krav, det er sådan en type. Sorte ærn, men især på Sydfyn omkring Forborg-egnen, der er rigtig mange sorte ærn. Ja, vi har ikke set nogen nu. Det kommer. Og så er der hasselmus, syvsoveren. Vores eneste syvsover, den lever også i det her område, fordi her er unik tur, og der er rigtig meget skov. Og hasselmus er en ret sjældent fedt at se, fordi den lever oppe i træerne. For det første har vi ekstremt få af dem, og så lever den højt oppe i træerne, og så går den i dvale om vinteren, så det er ikke en mus. Det er nemlig ikke en mus, det er syvsover. Ligner en mus. Ligner et ekstremt nuttet mus. Men den findes også i det her område. I mange nuttede syvsover. Ja. Men igen, det her bakkelandskab, det sandede jord, der er rigtig mange særlige dyr og planter tilknyttet. Og sådan ret vilde flora hernede. Ja, lige præcis. Og ekstremt mange dag- og natsommerfugle. Rigtig mange. Man kan se alle Danmarks krybdyr. Fem styks. Hvad er de fem danske krybdyr? Det er her, du pauser videoen og løser opgaven. Nu har du tændt videoen igen, og nu ser vi ikke de fem danske krybdyr. Skovfirben, markfirben, stålorm, som egentlig er et firben uden ben, sno og hørgård. There you go. Og så synes jeg lige, vi skal slutte af med at vise, at vi har billeddokumenteret grønspætten. Yeah! Ah, det var fedt. Så kom her ud. Vi elsker det. Det er knus elskeligt, det her område. Der skal man bare komme ud. Og lige nu er der lidt tåget. Havde der ikke været det, så havde der nok også været en... Vi har det rigtig godt med tåge, når vi er på tur. Men havde der ikke været tåge, så havde der været... Jeg er ikke vildt. Jeg er ikke fuldstændig sindssygt. Ja, kom her ud. Kom til Svanninge Bakker. Ja, hej. Hej.